Hej og velkommen til. Og ja, i dag skal vi åbne en pakke, og jeg tænkte, jeg vil prøve at gøre det lidt anderledes i dag. Jeg vil gøre det ligesom jeg gjorde med Gundam. Filme det meget tæt på og gøre det op ad en væg, så man ser mere detalje. Og så glemte jeg faktisk også én ting. Jeg glemte faktisk at vise bukletten fra Smallville sæson 10. Så jeg tænkte, når jeg har skaffet alle Smallville fra sæson 1 til 10 alle sammen, så laver jeg en gennemgang igen. Og ja, så ved jeg også. Og pakken er her. Det kan I vel godt se herude. Og der skulle indeholde to film. En serie og en film. Og så er jeg også Smallville. Men først skal jeg lige rydde op i mit bord. Jeg fylder lidt, så jeg må hellere se at komme i gang. Hej igen, faktisk. Jeg har lavet en unboxing af det her, og hvorfor I så det der flimmer, det var simpelthen fordi min computer crashed. Og på en sjov nok vis, så husker den faktisk, at det var en video, så men der kom ikke ordentligt billede ud, så jeg har pakket ud af kassen, det viste jeg på videoen, og taget alt det papir ud og sådan ting. Men det, det kan jeg så ikke gøre. Så jeg har lavet det en gang. Nu håber jeg ikke, det gør det igen. Så nu vil jeg håbe på, at det her er succes. Så jeg vil starte ud med Gotham. Jeg var lige forbi byttecentralen. Eller faktisk, så gik jeg ned på Føtex ned i Kolding. Og hentede en pakke. Først, så gik jeg forbi byttebrieren. Og købte første sæson af Gotham. En rigtig god serie. Første og anden sæson er ikke lige det bedste. Men 3., 4. og 5. sæson lever op til. Jeg har aldrig set 3., 4. og 5. sæson. Men jeg hører sgu være rigtig godt. Jeg har allerede anden sæson. Og sådan ser disken ud. Og her er episodeguidene. Og 1, 2, 3 og 4 indvendigt. Så byttebrænden har ikke lagt i orden, men det er fint. Alle disken er, som det skal være. Bagsiden. Og nu vil jeg gøre det igen. Jeg har gjort det en gang, men anden gang er lykkens gang. Så vil jeg starte med det, og vi starter med bookletten. Indeholder episodeguide, og her er alle de der Boing og Eve, og Crash, og Suck, og Crunch. Og her har vi Adam West og Burke Ward, og som spiller Batman og Robin. Så lad os gå i gang. Og jeg går lidt hurtigt i gang, fordi at I kan pause videoen og læse det op. Og her har vi så Adam West, som er desværre ikke blandt os mere. Han nåede at lave en tegneserie, der hed Batman vs. Two-Face. Animationsfilm. Og den der hedder Batman The Cape Crusader Returns, tror jeg det er sådan det er. Dem har jeg også tænkt mig at skaffe de to animated film, som er baseret på det her. Og her har vi Burns Meredith, der også spiller i Rocky, som hjælper til Rocky med at træne op til boksning og så videre.
her får Batman i hvert fald nogle andre dragter også hen ad vejen. Sådan nogle meget sjove dragter, som gør sådan, at han kemikalier, det kan dragten kan tåle kemikalier og sådan nogle forskellige ting, og det er rigtig sjovt at se. Og det kommer vi også til at se her lidt længere henne, fordi jeg har faktisk gjort det her en gang. Men og her har vi Mr. Freeze, Joker og lidt forskellige. Og Catwoman her. Og her får Batman nogle en anden hjelm eller anden maske på, som skulle nok gøre godt for ham et eller andet. Og her har vi The Green Hornet med Bruce Lee. Og ham den anden kan jeg ikke lige huske. Richard et eller andet, tror jeg han hedder. Jeg kan ikke huske det. De laver også et cameo. Så man skal også have The Green Hornet, hvis man skal have Arrowverse, Multiverse, Batman i boxes, ikke boxing shorts og i gang med at slå det Riddler. Batman i badeshorts. Oh man. Ja. Og her har vi Catwoman, som første gang kom i sæson 3. Og bonusmateriale. I kan trykke på pause og se nærmere. Og det var det. Så går vi i gang med første sæson. Her har vi The Riddler. Kan ikke huske hans rigtige navn. Og her har vi pingvinen. The Penguin. Og det er første sæson. Og her har vi Alfred Pennyworth. Og her har vi sæson 1, episode 1-12, 13-14 og 25-34. 13-14, jeg mener 13-24 og så videre i disse to. Og så anden sæson har vi Catwoman. Og ham kan jeg ikke lige huske, hvad hedder. Ja. Og ham kan jeg ikke huske, hvad han hedder, men det er Mr. Freeze. Her har vi sæson 1 af disk 1 af episode 1-12, 13-24 og 25-30, 31-42. Og 43-54 og 55-60. Hold op. Der skulle der godt nok en mundfuld her. Sidste, men ikke mindst. Tredje og sidste sæson. Her var Jokeren. Og Catwoman. Og her er det fra tredje sæson. Episode 1-12, 13-24, 24-26 og special bonus materiale. Og der står altid i de der pow, puh og alt det der. Nu skal jeg se om jeg kan tage til. Ej for fanden, jeg er ikke så vild med det her. Sådan. Og der er altid de der pew og puff og crash, ligesom jeg viste i bookletten. De vises næsten det samme. Jeg har ikke tænkt mig at tage alle diskene ud og vise. Så er vi ind her igen. Sådan. Nå, det er ikke putt der. Så. Sådan.
Og så kommer vi til filmen, som faktisk omhandler efter sæson 1 af tv-serien Batman. Og det er special edition. Jeg ved ikke, hvad special edition er, men der er sikkert nogle ekstra bonusmateriale og sådan ting. Så her kan I trykke på pause og læse, hvad der står og sådan ting. Jeg kan se Batman og Robin op på et tag, tror jeg det er. Jeg har aldrig set filmen siden. Så jeg viser lige hele grundlaget her. Rigtig fin bonusmateriale med 3 timers alt nyt ekstra. Så den her kommer til at passe rigtig godt til min hylde, til min Marvel, eller undskyld, DC Arrowverse hylden, jeg er i gang med at lave. Så jeg vil sige tak, fordi I så den her, og håber på, at den her video kommer til at virke, for ellers skal jeg gøre det her for 3. gang. Og det har jeg ikke lige lyst til, så skal jeg slette noget mere. Men vi ses, folkens. Da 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 Batman!